At sælge sin bolig er en stor beslutning. Det kan være nervepirrende, hvis køberen efter overtagelsen opdager en skade og retter krav mod dig. Her kan en sælgeransvarsforsikring være din sikkerhed for, at du er godt dækket. Når du sælger din bolig, hæfter du som udgangspunkt ikke for skjulte skader, når du har fået lavet en tilstandsrapport og en elinstallationsrapport i forbindelse med din ejerskifteforsikring. Men der er undtagelser, og her kan sælgeransvarsforsikringen hjælpe dig. Sælgeransvarsforsikringen kan sikre dig økonomisk, hvis køber opdager en skjult skade, som hverken var nævnt i rapporterne, eller dækkes af købers ejerskifteforsikring. Med andre ord, har du solgt dit hus, og køber opdager en skjult skade, som du bliver pålagt at betale, kan forsikringen dække en del af udgiften. De forhold, der kan være omfattet af en sælgeransvarsforsikring, er jordforurening, f.eks. fra en olietank, ulovlige kloak- og stikledninger, forhold på grunden, som kan give skade på bygningen, f.eks. overfladevand eller ulovlige bygningsindretninger. Forsikringen gælder i 10 år efter overtagelsen og dækker op til 500.000 kroner. Hvis køber kontakter dig og kræver penge, så tag kontakt til os. Vi hjælper dig med at finde ud af, hvordan du skal forholde dig, før du indgår en aftale med køber eller før sagen kommer for retten. Hvis du ønsker at sikre dig ekstra godt som sælger, så tag kontakt til os, så hjælper vi dig.